Hej alle sammen. I dag vil jeg vise jer et par fede fund, som jeg har fundet i en Røde Kors butik og Kirkens Korshær butikker. Jeg elsker at shoppe i genbrugsbutikker, især hos Kirkens Korshær og Røde Kors butikker, fordi det er meget, meget billigere end at gå ind og shoppe hos en vintage butik, som jeg synes tager overpriser for en masse brugt tøj. Det jeg går efter, når jeg er i genbrugsbutikker, det er enten frakker eller blazer eller overdele for det meste, fordi det er lidt svært at finde underdele, synes jeg, i genbrugsbutikker. Der skal man altid lige kigge efter en rigtig størrelse og så videre. Men frakker og blazer, det kan du altid lege lidt med, fordi du finder en blazer, der er lidt oversize, eller en frakke, der er lidt for lang og så videre, så kan du altid lige justere lidt på det ved at bruge fedt bælte i taljen, eller smøre ærmerne op, eller hvad nu du kan finde på af sjove ting. Så gå efter frakker og blazer, generelt overdel, når du er i genbrugsbutikker. Den her første jakke her, den har jeg købt i en Røde Kors butik, og jeg har givet 125 kroner for den. Den er ret lang i det her, og er vildt lækker i kvaliteten. Sådan. Et godt tip til at shoppe i en genbrugsbutik, det er, at det er fuldstændig ligegyldigt, om det er den rigtige størrelse. Du kan altid lege lidt med det. For eksempel sådan en frakke som den her. Den har et bælte her bagi. Og hvis du føler, at den er lidt for stor i det, så kan du altid trække den ind her og binde. Swupsi, så sidder den lige pludselig meget bedre i taljen her. Det jeg gør, det er, at jeg for det meste tager bæltet ud her. Så kan jeg altid bruge den til en hvid skjorte, eller en sort skjorte, eller en anden farve. Fordi jeg kan godt lide det der med, at du tager noget, som ikke er den samme farve, og bruger henover. Fordi så får det lige det der ekstra puff. Nej, det giver lige lidt det der som jeg godt kan lide ved tøj. Det er, at det lige har lidt ekstra. Så har jeg fundet det her bælte her, som jeg vil bruge henover frakken. Du kan bruge en, hvad end du har derhjemme. Jeg kan godt lide det der med at køre den igennem, og så ligesom prøve at lave en rigtig fed knude på bæltet. Sådan. Så har du lige pludselig en jakke med et lille twist. Trenchcoaten her, den har jeg fra en Kirkens Korshær butik, og gav en 75 kroner for den. Det jeg har gjort ved den, det er, at jeg har skiftet knapperne ud her. Sat de her super fede guldknapper i, som jeg har fundet på nettet. Jeg shopper sindssygt meget på nettet, fordi jeg synes altså, at vi tager lidt overpriser for knapper herhjemme. Man kan sagtens finde nogle fede knapper i Panduro eller Stof 2000, men jeg kan godt lide at bestille dem fra Kina, fordi så får du sådan lige pludselig 50 stykker for en 5'er eller sådan noget. Så bare søg på det på YouTube. eBay. På eBay. Find nogle fede knapper på eBay. Nye knapper. Da jeg købte jakken her, der var der ikke noget bælte i. Og man kan sagtens bruge noget af et bælte, fordi det ser super cool ud. Jeg har fundet den her, som jeg synes passer godt i farve. Altid have kraven op. Det ser sådan lidt fæ ud, synes jeg. Det du kan gøre, det er, at du også kan bruge et bælte i taljen, hvis du hellere vil have det. Blazeren her, den er også for en Røde Kors butik, og jeg gav 35 kroner for den, og jeg synes, den er super fed i farven. Det der er ved den, det er, at den er sådan lidt for stor til mig, og man kan godt se det hen over skulderen, fordi den sidder jo sådan, ned over skulderen her. Men det synes jeg faktisk ikke gør så meget, fordi så har jeg lidt en oversize blazer. Men hvis det er, at du synes, at de sidder lidt for løst, det du køber i en genbrugsbutik, så kan du altid lege lidt med det. For eksempel ved at tage ærmerne op, så bliver jeg sgu lidt wham. Og så har jeg et bælte, som jeg kan komme i taljen. Sådan her. Det er altid godt at finde et bælte, der er for langt. Så kan du ligesom køre den igennem her. Sådan. Whoopty. Det her, det er så 3 eksempler på, hvad jeg har fundet rundt omkring i genbrugsbutikker til ingen penge. Så shop amok i genbrugsbutikker og find en masse fede fund. Hej! I wanna fly to the moon and swim the Atlantic Sea.